Det betyder meget for vores beboere, at det er noget, de kan genkende. Når vi nu har en del landbrugsmænd boende og kvinder, der har været vant til at være en del af det her landskab, faktisk fordi deres gårde eller deres huse har lagt i det her landskab, så er det bare så genkendeligt for dem. Så det bliver på en eller anden måde lidt trygt, og så vækker det også en masse minder. Det er jo det her med at bare kunne sidde og nyde det, altså at fordybe sig i det. Og jeg vil også sige, at hver gang vi ligesom går forbi mellem vi bor, vi selv går forbi, så opdager man en ny detalje. Så det her med at have mulighed for at fordybe sig i noget, tror jeg er rigtig, rigtig vigtigt. At stoppe op, fordi det er der, de gode historier også kommer. Jeg hedder Kis Jønsson, og jeg har et firma, der hedder Kisart, og jeg kan bare godt lide at male. Så må se, hvad det er bedst.